Andersens vandtårn er opført i 1877 som led i udvidelsen af det private vandværk, som jernstøber Peter Andersen etablerede 8 år tidligere, og dermed sikrede stabil vandforsyning til store dele af Frederiksberg. Kommunen overtog vandtårnet i 1897, og helt frem til 1948 gav det rent drikke og badevand til byens borgere. I 1991 blev bygningen fredet, og få år efter gennemgik det en begrænset restaurering for at kunne anvendes til andre formål. Vandtårnet blev brugt som led i kulturbyen 1996 og nogle få gange efter, men har siden stået øde hen. Det indgår i dag officielt som en del af CBS Campus, men ingen kan tilsyneladende finde de omkring 40 millioner kroner, det kræver at gøre tårnet anvendeligt igen.